Dit indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Alexander, et mål i reserveligaen og et indhop i en førsteholdskamp. Hvad er det for en uge, det her har været for dig? Det har været en ekstrem uge. Det er virkelig gået hurtigt her. Altså, så søndag sammen med familien får en besked, at jeg skal spille min første reserveholdskamp. Og så ja, kommer jeg ind, scorer et mål. Og så siden det, så har jeg så fået et par førsteholdstræning og fik så debut her. Så ja, det er virkelig, virkelig fedt. Hvordan er det at være med til seniorfodbold? Det er noget nyt. Det er fedt at prøve. Det er det, man altid går og træner for, når man træner med U19 og sådan. Så det er selvfølgelig super fedt at give noget erfaring. Og hvordan er det gået? Jeg synes, det er gået stille og roligt. Stille og roligt. Gutterne har taget godt imod mig, så det har bare været fedt at prøve. Ja, hvordan er det at komme ind i omklædningsrummet med alle de her gutter? Altså Dennis Flinter, der altid laver sjov med de nye og så videre. Hvordan er det? Det er selvfølgelig noget andet end det man er vant til, ikke? Men altså, det er bare fedt. Altså, et eller andet tidspunkt, der skulle man også prøve noget nyt. Så det er super fedt at få nogle nye relationer i forhold til fodboldverdenen. Og nu kan du ikke undgå at få nogle nye drømme og nogle nye mål lige pludselig. Hvad har du sådan gået og tænkt på efter de her oplevelser? Jamen, det er sådan, det tager vi stille og roligt, skridt for skridt. Altså, nu prøver jeg bare at nyde det. Nyde det, at det går, som det går. Det er lang tid siden, det har gjort sådan, så det er super fedt. Det er bare med at nyde det, imens det går så godt.